Sådan. Dygtig, Bertha. Det var godt. Dygtig, Ja, jeg skal Bertha. have. Jeg skal have. Samba, slip. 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 Dygtig. Lidt længere ud. Ah ja, det var børnemad. Ja, ja, slip. Samba. Slip. Dygtig. Hov. Efter den. Tag den. Tag den, Milo. Tag den. Tag pinden. Ikke rigtig drej. Tag pinden. Kom, tag pinden. Ja, det var... Ja, tag Ja, pinden. det er godt. Så dygtig. De var godt. Så tror jeg, det er nok. Ja, skal du have pinden? Og kan du lige lære dig dog. Ja. Tyv er her. Ja, han er en tyv.